det nogensinde vil lykkes, og hvor lang tid vil det tage. Det gav stress, og det gav uro, som jeg ikke altid kunne rumme, og jeg har tænkt flere gange, klarer jeg den her? Især fordi man ikke ved, hvad man fejler, og man føler sig på en eller anden måde umenneskelig. Der er tit fløjet tanker igennem mig angående det at være gravid, og især da vi efter 2,5 år ikke selv havde opnået graviditet. Og nu skulle vi igennem fertilitetsbehandling. Det var hårdt. Bliver vi nogensinde forældre til et biologisk barn? Den 21. september, hvor jeg 5:30 om morgenen tisser på en test, da det nu var 14 dage siden, jeg var blevet insemineret. Min kæreste var sikker på, at den var der, men jeg turde ikke at håbe. Og da jeg tisser på pinden og kigger, er den negativ. Jeg blev hurtigt fyldt med fortabthed og tristhed. Jeg vælger at gå ud og ryge, og udenfor fortæller jeg ham resultatet. Da vi er færdige, går jeg ind, og jeg skal lige tjekke en ekstra gang. Og jeg ser noget, jeg ikke troede, jeg skulle se. Jeg ser pludselig 2 streger. Den ene meget svag og råber på min kæreste, at han skal komme. Jeg husker stadigvæk, at jeg spurgte den morgen, ser jeg rigtigt? Eller er jeg blind? Ser du også 2 streger? Og han siger, ja, vi skal have en baby. Jeg begynder at græde og grine på samme tid. Det andet øjeblik, jeg egentlig husker, er, da vi skal til en tidlig scanning. Det er den dag, vi skal ind og se, om der er hjerteblink. Jeg husker, at jeg kommer ind på klinikken og bliver ønsket tillykke, og for at vide, at jeg skal gå bag forhænget og smide tøjet og lægge mig op på briksen. Jeg husker, at jeg ligger og ryster og er vildt nervøs og klemmer min kærestes hånd, lige inden kameraet skal op. Da det bliver ført op, kører gynækologen rundt med det, og jeg er stille i starten, og allerede der har jeg mistet håbet. Men da han så siger, at vi skal kigge på skærmen, og han peger på baby og babys hjerte, kom den helt store lykke op i mig, og jeg lod nogle tårer løbe, for der blev det virkelig, at vi faktisk skulle være forældre. Jeg ville ikke turde håbe på, at det var en pige, slet ikke med de chancer, vi har for piger i vores familie. I min fars familie er det knap 23 år siden, der er født en pige, og inden det var det 35 år siden. Men til min store overraskelse fik vi at vide, at vi nu har ventet os en lille pige. Og der blev jeg så rørt, og lysten til at bygge rede til vores datter blev endnu større. Jeg var nok en del naiv i starten, og troede, min graviditet ville blive en dans på røde roser, men så hurtigt bagsiden af min graviditet. Inden uge 20 indså jeg, at studie ADHD og graviditet gav rigtig mange følelser. Klarer jeg at gå igennem min graviditet uden min medicin? Naiv kan man jo altid være, for da jeg var halvvejs, der begynder der at komme ting, som gør det sværere for mig at være gravid. Det at gå op ad trapper og gå ture, det blev svært, især efter jeg havde taget 30 kilo på siden maj 2015. Og med bækkenløsning er det også blevet sværere, eller det blev hårdere at sidde op for længe, især hvis jeg ikke sidder ordentligt. Og det er også blevet sværere at have noget så naturligt som sex, da man pludselig har en mave, der fylder, og nogle kiloer, der tager pusten fra en, da man ikke er vant til at have denne størrelse. Jo større og større jeg bliver det også sværere selv at få tøj på. Det bliver sværere eller hårdere at gå i bad og skulle tørre sig, da jeg synes, at jeg bruger rigtig mange kræfter på det nu, end jeg gjorde førhen. Og derfor er jeg oftest nødt til at gå i et badekar, da jeg ikke kan holde til at stå op inde i brusekabinen. Bare det at komme ud af sengen, og bilen tager også pusten fra mig, da man ikke bare kan springe ud, som man gjorde førhen. Jeg indså, at det blev sværere og sværere, og nu hvor jeg er 36 uger hen, ser jeg frem til, at jeg er færdig og kan begynde på mit medicin igen, så jeg kan holde til at være mig selv og rumme, hvad jeg føler, men samtidig glæder jeg mig til at være den kæreste, jeg igen var.